Skal du have bolden, Marcelli? Kan du hente bolden, Marcelli? Kan du hente bolden? Tag den så. Tag bolden, Marcelli. Tag bolden. Tag bolden, Marcelli. Tag bolden, Marcelli. Ja, tag den så. Tag den så. Hvor er den henne? Hvor er bolden? Der var bolden. Dygtig pige. Kom her med den. Kom. Dygtig. Kom. Kom til mor. Kom. Kom. Må jeg få bolden? Kom så. Kom. Marcelli, kom med bolden. Kom med bolden. Kom så. Ja, kom så da. Kom så da. Kom. Må jeg få bolden? Kom. Kom. Marcelli, må jeg få bolden? Kom så. Kom. Kom med bolden. Ja, kom så. Dygtig. Hvor var du dygtig. Det var godt. Dygtig pige. Tak. Dygtig. Det var flot. Ja, det er bolden. Det er det legetøj. Nu gider jeg ikke mere. Okay.